år gammel, og han er nylig blevet kåret til fløjhest ved det hollandske AAC-forbund. Og han har netop i denne uge her opnået belægningstilladelse og adgang til 10-dagstesten med Dansk Farmblod. Så der rejser han hen på mandag. Men jeg synes, vi skal nyde synet her af Anna og Electric. Electric her er jo som sagt kun 3 år gammel. Han er en hest, som vi forventer os rigtig meget af. Han er jo en rigtig handhyr, når man ser på ham så. Selvom han kun er 3 år gammel. Han er nem at omgås, og han er også nem at ride. Han har en meget spændende moderstamme, i det at ofte er det vel i hollandsk, at de er sådan lidt overrepræsenteret på moderstammerne, når de kommer til udlandet. Men det er Elektrisk ikke her, og derfor tror vi selv på, at det er en ung hest, som kan komme til at bevæge noget i den danske avl. Han passer til et stort og bredt udsnit med de danske hopper. Og han er også først kommet i sidste uge, så det er ikke mange gange, at Anna har været op på os, siden han ankom. Có đây con thì méo này thế này đó. Far, Ja. er det en helt ham til sidst? Nej, det er ny en nu, ikke? Det er dejligt at se en ung hest, der kan forstå og slappe af, når det skal slappes af. Og når nu vi begynder igen, og Anna sætter ham i gang, så tror jeg, at vi skal prøve at sætte et tryk på ham for at se, om vi rigtig kan få gang i det. Jeg synes, vi skal prøve at give en rigtig god hånd her til Anna Blomgren og